Nå, fra YouTube eller hvad? Ja. Nå. Er det ikke bare fordi du ikke har... Bruger du den der YouTube til MP3? Eller hvad bruger du? Det lyder ikke sådan rigtigt. Det lyder ikke rigtigt. Nå, jamen jeg har ellers sådan en der er fucking nem at bruge. Og der mener jeg altså godt man kan. Men det er lige så snart hvis man bare misser en update, så virker det overhovedet ikke. Hvordan laver man så? Nå, okay. Create a rank team. Åh, hvad er det der team tag? Det ved jeg ikke. Det er vel det der, Nå. hvordan det ser ud foran. It will display in front of your summoner names for you and your team. Okay, så skal vi hedde blogging på team tag. Ja. Og her der skal vi hedde blandet. Hvad var det? Blandet lort. Blandet lort og gaming. Nå jo. Der må ikke være mellemrum. Eller der skal ikke være mellemrum, vel? Nej, eller det ved jeg faktisk ikke. Nej, synes jeg ikke. Nej. Okay, altså jeg har bare sådan blandet med stort, lort med stort. Sådan alle sammen starter på. Ja. Hvad med blok? Skal alle bogstaverne være store der? Synes du? Eller skal det synes jeg umiddelbart. Ja, ikke? Big block. Both name and tag must be available and not contain explicit of your language. Blandet lort og gaming. Det er ikke. Det er der ikke noget galt ved. Hvad må det ikke betyde? Der må det ikke være sådan noget urent sprog i, eller hvad man siger, beskidt sprog. Lort, det er der sgu da ikke noget galt med. Nej. Fedt, sygt der ikke er nogen der hedder blok. Fuck hvor nice. Og nu er jeg også lige... Nå, okay, det er faktisk... Mangler lidt endnu. Nå, så du downloader bare en af gangen. Er det pisse... Altså, jeg indsætter dem bare ind i sådan en downloadningsliste. Ja. Men du bliver nødt til at gå ind og kopiere URL for alle sammen. Ja. Hvor er det fedt. Så er der sådan en rigtig team rooster og sådan noget. Team roster. Team stats. Okay, skal vi starte med en lille opvarmning, eller tager vi bare direkte ud i det? Nu skal vi ikke være 5, før vi kan gå i gang. 5 eller 3. Skal vi kunne stille op med et fuldt hold? Det ved jeg ikke. Det tror jeg vi skal. Hvordan starter man ellers et ranked? Jo, jeg mener at alle sammen, jeg mener det skal være fyldt. Vi tager lige dig til holdet, ikke? Så må du lige dit eget. Dig? Er du ikke allerede med i det der andet? Eller fik? Jo. Godt nok. Provincial. This team is currently being evaluated for ranking. Roster changes are limited during this time. Rating will be established after playing 5 games in any one queue. Vi kan sagtens spille 5 spil. Altså hvad? Vi får kun rank, når vi har spillet 5 spil. Det er nice det her. Nå, men sådan blev blandet lort og gaming til på LOL. Så skal vi bare lige lave den på YouTube. Ja.